Jeg har lige læst, at CD'en er på vej til at uddø. CD, det er sådan noget som den her for eksempel. Og så gik det op for mig, at så må det være det helt rigtige medie for mig. Så nu har jeg besluttet mig for at lave en CD, som selvfølgelig skal hedde Jeg keder mig. Og den udkommer på et eller andet tidspunkt, når den er færdig. Og så skal I nok få besked. Og så vil jeg i øvrigt slutte mig til de andre dinosaurer og ønske jer alle sammen en rigtig god undergang. Og så kan jeg vist lige nå en ting mere, inden det hele går under. Jeg har selvfølgelig lagt mærke til, at alle omkring mig lige for tiden står i kø for at indspille Leonard Cohens Halleluja. Og normalt så har jeg det sådan, at når det er noget, alle de andre vil, så skal jeg i hvert fald ikke. Men jeg tror, jeg vil gøre en undtagelse den her gang. Det eneste, der mangler, det er sådan set, jeg skal lige have lært teksten. Lige nu, der kan jeg faktisk kun omkvædet, så det er endnu en til listen over ting, jeg vender tilbage til på et tidspunkt. Og så lige en sidste ting. Det var noget, jeg hørte i dag, da jeg var ude for at købe ind. En kone, der siger til sin mand: "Forresten, kan du ikke lige købe to flyts med hjem?" "Flyts," siger han så. Man kan sådan se spørgsmålstegnen stå i luften. "Ja," siger hun så. "Du ved, de der penisformede franskbrød." "Nå," siger han så. Så blev det alligevel en trilogi dengang.